Med Trine Boesen, der har vi fat i en maler, som arbejder med mere end maleriet som lærer. Trine Boesen, hun arbejder med maleriet i et udvidet rum, hvor hun inddrager i det her tilfælde gulvet og går ud over de grænser, vi normalt forbinder med maleriet. Trine Boesen, hun tilhører den generation, som populært kaldes hjerteholdet. En række malere, der kom ud af akademiet i starten af 00'erne. Katrine Erdebjerg, Julie Nord, Kasper Bonén. En række malere, som havde en stærk malelyst, som brugte det narrative, det figurative. Det fik lov til at spille, men særligt maleglæden og lysten var karakteristisk for de malerier. Det her, det er det bord, hvor jeg lægger alle mine transparenter, som fungerer som skitser til billeder, jeg laver. Jeg fotograferer billederne, så printer dem ud, og så kan jeg bruge dem på alle mulige måder, når jeg projicerer op. Og så kan det være fra nært og fjernt, altså så noget fra Marokko her. Så står jeg og leder det her fra Tokyo, kan jeg se. Fordi det er jo sådan noget, og de der forsvindingspunkter og sådan noget rigtig godt lide at arbejde med. Eller det her, det er nok for et byggemarked. Altså, der er ikke noget, der ikke er godt nok. Det kan være mange forskellige ting. Så tegner jeg også lidt selv nogle af de der ting. Det foregår sådan noget her. Ja, lidt rundt. Nå, en lille svamp. Og en død fugl. Nå. Og så har jeg også i de her billeder brugt meget reminiscenser fra det offentlige rum. Skiltninger. Alt det, vi navigerer efter, har jeg prøvet på at bruge som et slags spor i billedet. Sådan, at når man kigger på for eksempel det her billede, så vil man se, at der hele tiden er noget, der skal afkodes. Eller at der er en henvisning til noget, som slet ikke kan lade sig gøre. Altså et skilt, der siger same direction. Det er sådan, hvad skal jeg skilte? Hvorfor? Eller jeg kan godt lide at bruge nogle af de der, sådan lidt utopier eller ting, der ikke giver mening, eller giver mening på en ny måde. Den kommentar, Trine har på vores hverdag eller på vores liv her i tierne, er, at vi jo er i en verden fuld af billeder og fuld af elementer, som vi hele tiden forholder os til. Noget, vi ikke lægger mærke til, og ting, vi lægger mærke til, som er i et stort virvar. Vi er som i en stor visuel turbine, hvor vi hele tiden er under stimulans af en eller anden karakter. I sit arbejde med udstillingen på Trapholt blev Trine meget inspireret af en stumfilm fra 1920, der hedder Dr. Caligaris kabinet. Og det er en filmklassiker, som er en gyserfortælling, der foregår i en kulisseby med nogle stærkt manierede personer. Når man ser den her film, så er det jo tydeligvis en kulisse, hele filmen foregår i. Og hele den metafor har fået Trine til at tænke over, jamen, hvad er kulisse, og hvad er autentisk? For kulissen i Dr. Caligaris kabinet er jo et autentisk element i den film, vi ser. Og det, man kan spørge sig selv om, det er, jamen, findes der noget, der er autentisk, eller er alt i virkeligheden konstrueret? Findes der noget, der ikke er konstrueret? Det Grand Kabinet er en stor maleriinstallation, som man kan gå ind i. Det er stort på den måde, at det er 4 meter i højden, og det er 100 kvadratmeter i omfang.
Så der er noget at opleve, hvis man går derind. Trine Boesens maleri på Trapholt inddrager hele centralsalen, hvor hun har skabt et stort rum. Dels en installation med The Grand Cabinet, men også hele rummet er faktisk inddraget med et grønt område og et svagt rosa område, hvor vi kan bevæge os rundt og være inde i maleriet, samtidig med at vi betragter maleriet. Trine Boesens maleri var i starten koncentreret omkring arkitektur og planter og nærmest psykedelisk, men på det senere, der er maleriet flyttet sig over til at være et maleri, som placerer sig lige præcis i det spændingspunkt, hvor maleriet nærmest eksploderer. Når man ser hendes maleri, så bliver man i tvivl, om man er ved at blive suget ind i et virvar eller er kastet ud af en eksplosion, som er foregået lige præcis i det øjeblik, man ser maleriet. Det er det dirrende øjeblik, hvor den største spænding i maleriet finder sted. Skabe ideen om noget stort og uendeligt. Men samtidig så prøver jeg også at lave en helt klar opdeling, hvor at illusionen ødelægges med det samme. Hvor man egentlig godt kan se, at det bare er et fladt billede. Men fordi de er sat op mod hinanden, så kommer der måske stadigvæk en forståelse af, at det er, eller hvad skal man sige, et visuelt moment, eller et eller andet, hvor at man bliver forført til at tænke, at der er noget mere om bag det. Det der med at hele tiden at få, hvad skal man sige, tale om, at der hele tiden ligger noget bag ved noget, bag ved noget, bag ved noget. Den tanke kan jeg godt lide at arbejde med. Titlen New Resort refererer ind til, hvad kan vi se, hvor er vi henne, hvad kan vi opdage. Et resort er jo normalt en feriedestination, et sted man tager hen, som har en masse genkendelige elementer. På den mere overordnede plan kan man sige, at resort-metaforen kan også forstås i forhold til, i hvor høj grad kan vi overhovedet begribe andet end det, vi kender i forvejen. Og der kommer Trines univers ind i billedet. For det er som om, hun hele tiden bevæger sig i et stort univers af elementer, hvor vi ligesom ser noget, vi kender. Men hvordan kan vi overhovedet begribe universet? Kan vi begribe universet, medmindre vi forsøger at putte referencepunkter ind, som vi kender i forvejen? I arbejdet med vores forståelse af universet, der trækker hun også på et citat af Pascal om, at universet er som en kugle, hvis centrum er alle vegne. Og den modsætning, der er imellem at være en kugle og have centrum alle vegne, favner på en måde Trine Boesens værk, som jo er det velkendte, men som er sprængt ud i alle afkroge af hendes maleri.